Jeg vil gerne oplyse, hvordan en test den foregår med Bachs blomstermedicin. En klient får sådan et testhåndtag i hånden, og videre så går der en ledning over til ampullerne. Og den der svingbare ampul, den drejer først til højre, og det gør den, når der ikke er behov for noget af den slags. Pludselig så kan den stoppe, og så går den til venstre, og så fortæller den, det er lige det, som klienten har brug for. Og så rejser man en af de der flasker på højkant, og så fortsætter man hele vejen igennem alle 38 ampuller. Og når det så er sluttesten, så snakker man med klienten om, hvad er det, du har behov for. Og så finder man ud af det på den måde. Altså blomstermedicinen, den blander man så, og så får personen en flaske med hjem og skal tage 10 dråber 2 gange om dagen. Og så på den måde, blomstermedicinen, den virker usynligt. Det vil sige, hvis du har et problem, så opdager du det du opdager det ikke selv hen ad vejen, men det gør andre, for du ændrer din adfærd. De ting, som du havde af problemer, dem kommer du langsomt af med, og så pludselig så finder du ud af, så er der måske et nyt lag, der skal af, og så på den måde så bliver man måske testet 2 eller 3 gange, og så i de fleste tilfælde, der vil dit problem være løst. Og så vil du få helt andre tankegange i det hele taget. Det var sådan set det, jeg vil fortælle om, hvordan. Og sådan tester vi også med, hvis det er vitamin- og mineraltest osv., så er det samme fremgangsmåde. Og det er den måde, vi tester på. Andre, de har biotroner, de har Vega-test osv., men det er nøjagtigt det samme resultat, man kommer frem til. Det vi gerne vil demonstrere ved det her elektroterapi, det er, hvilken fantastisk effekt det har på muskler. Lad os bare forestille os, at en klient har brækket sit ben, så får man gipsen af, så ved man godt, at der er utrolig lang ventetid på genoptræning. Her har man muligheden via elektroterapi. En halv times behandling med dette apparat svarer faktisk til 8 timers træning ud i det fri. Så det her, det gør det nemt på alle mulige måder, og det er smertefrit. Klienten får selv lov at behandle styrken og skrue op til det niveau, som man kan tåle, uden at det gør ondt. Men den er effektiv, for man starter behandlingen 2 minutter, der prikker den meget, meget, meget hurtigt. Så slår man over på en massagedel, hvor den trækker. Den trækker simpelthen som musklerne, sådan så de får en rigtig, rigtig god massage ud af det. Og det er med til at stimulere vores ledningsevne i det hele taget. Muskler, som er næsten mere eller mindre halvdøde, de kan blive komme på mærkerne igen med elektroterapi ved ganske få behandlinger. Og det kan bruges til alt. Muskelsmerter og i det store hele. Og det er faktisk også sådan, så at man kan behandle sig selv derhjemme, hvis man har sådan et apparat som det der. Fordi der følger en rigtig vejledning med, hvor man sætter de der elektroder og hvordan man gør. Så den er rigtig anbefalelsesværdig som behandling, hvis man har problemer med muskler og led. Man genskaber forbindelsen til hele systemet på den måde der. Det var sådan set det hele. Det var det, jeg gerne vil fortælle om. Det vi demonstrerer her, det er, hvordan foregår Reiki Healing. Mange har jo hørt om det, men ved egentlig ikke, hvad det er, hvad Reiki Healing, hvordan det foregår. Det er en klient kommer ind, har lidt problemer, det kan være psykiske problemer, det kan være andre ting. Så snakker med klienten først, og så finder vi ud af, hvad kan vi gøre. Og der lægger vi så hænderne på forskellige punkter på personen, og så vil der ofte ske det, at i forløbet, der falder klienten som regel i søvn, og oplever en rigtig skøn tilfredsstillelse, når der er gået en halv til en hel time, eftersom hvor meget de skal have.
Og det er, jeg vil godt sige, det er en utrolig effektiv healing. Den er over 4.000 år gammel. Og alle har det sådan, når de har været igennem det her, så har de et rigtig godt forløb i kroppen. De er ikke meget for at rejse sig fra briksen af, for de har haft det rigtig godt, ved at de falder i søvn. Og så kommer der sådan nogle ting op til overfladen, som man så bearbejder på den måde. Så det er det, som jeg gerne vil fortælle om, fordi der er mange, der ikke ved, hvad det egentlig er, der foregår. Og rækkehealing bliver også kaldt Guds kraft, fordi man mener, at det var den kraft, Gud han brugte i bibelhistorien, da han healede folk. Så det er sådan set, hvad jeg vil fortælle. Og så finder man ud af, hvor lang tid skal vi bruge på de forskellige punkter. Det er sådan noget, man finder ud af. Det kan være alt fra 5 minutter, 10 minutter eller et kvarter. Og så flytter vi så vores hænder på andre steder på kroppen, som relaterer således, at man får for det første en fornyet energi, og så får man afbalanceret hele kroppen med sine chakra og i det hele taget, og så har man det fantastisk godt. Man bruger det også med fjernhealing, hvor vi healer hjemmefra på en person, og det virker faktisk på samme måde, som hvis du havde klienten på briksen. Det var sådan set det store hele. Det jeg gerne vil vise her og lære jer alle sammen, det er noget jeg kalder toksinudrensning. Toksiner, det er noget vi alle sammen får indenbords. Det kan være enten med medicin, det kan være på gaden osv. Alle former for sygdomme er som regel toksiner. Og der vil jeg godt lære dig, hvordan du, når du står op om morgenen, kan rense dig fri for toksiner. Og det vil jeg så lære dig på den måde, at venstre hånd på panden, den anden hånd lige bag nakkegruben her, så tager man en dyb indånding og slipper ved udånding. Det gør man 3-4 gange. Så gør vi det modsat. Så holder vi hænderne væk fra panden og nakken, tager en dyb indånding og trykker så ved udånding. Det er hvad du kan, så er du fri for, så er du renset for toksiner. Du vil også opleve, at du får en helt anden energi, hvor at dit blod, du får blod op til hjernen for det første, og for det andet så vil du opdage, at det strømmer frit. Bliver du svimmel på et tidspunkt, lav en toksinudrensning, de der 3-4 gange, som jeg viste dig, og du vil opdage, både hovedpine og din svimmelhed, den forsvinder. Fordi så får du blodcirkulationen heroppe i hjernen, den bliver fuld power. Og det er rigtig, rigtig godt at kunne. Og det vil jeg faktisk anbefale til alle mennesker. Det var toksinudrensningen. Så vil jeg gerne vise dig, hvordan mange ved ikke, chakra, dem har vi 7 af. Vi har 7 hovedchakra, vi har mange flere. Men de har forskellige farver. Når du står op om morgenen, så kan du afbalancere dine chakra, og det gør du på den måde, at du starter her. Det her punkt, det kalder man PR-punktet i tankefeldsterapi. Og der gør du det, du banker med de 2 fingre 10-15 gange. På den måde der. Så vender vi os om, så tager vi rodchakra det samme. Går vi til navlen, gør det samme. Og så tager vi lige mellemgulvet her. Så tager vi hjertechakra på samme måde. Her har vi halschakra. Og der vil du opdage, at hvis du har noget problemer med halsen, så vil de forsvinde af sig selv, for så får du åbne. Så har vi det her, der hedder det pineal, det 3. øje kalder man det for. Og kronechakra, der vender man tommelfingeren nedad, uden at røre hovedbunden, og så banker man her. Og det gør man hver morgen sammen med toksinudrensning. Og så vil du finde ud af, at din blodgennemstrømning, den flyder frit, der sker ikke nogen blokeringer. Normalt så kan man godt have underskud af energi i den ene side, overskud i den anden side. Alt det der, det bliver afbalanceret på én gang. Og så vil du opdage, at din dag, den bliver helt anderledes, end du normalt vil opleve. Det var det hele.